Velkommen til Jyotakanalen, min navn er Eger Stokkanal. Her har vi IC3-toget Intercity Lyn 50-21 med røde dør. 54-21 og røde dør og 52-21 af IC3. Og den, som der kørte her, det var Intercity Lyn 23. Og det var i dag første gang her på min YouTube-kanal, jeg har filmet et lyntog til Aalborg Lufthavn. Men husk at smide den video et dobbelt like. Jamen, ellers så ses vi bare i næste video her fra Aalborg Banegård året 2020.